ikke bliver til regn, når hønen bliver klemt. Til kukuk. Mark Hess fra Europol har ledet efterforskningen. Sully, KMS. Ja. Der er en kvinde, der er forsvundet fra sit hjem. Og hun har været udsat for ret voldsom stalking. Det med, at jeg pludselig tog afsted. Nej, det er helt okay. Vi skal alle sammen videre. Hej, Tælle-ramsen. Doggeren sendte det her til Sara. Tælle til 1. Tælle til 2. Træt af at lege. Jeg finder dig sol. Den rigtige gerningsmand. Han leger med sine ofre. Han torturerer dem. Hvem leger Kevin? Er det rigtigt, at hende Sara Solak blev stalket på samme måde som Emma? Der er gået 2 år. Det føles helt forkert bare at give op. Emma Holst modtog os en tælle-ramse. Hallo? Det kan da ikke passe, at han så bare aldrig bliver fundet. Hvor var du egentlig, da hun forsvandt? Hvornår siger du, det var? 92. Hvor var en sammenhæng? Prøv at høre, vi passer på hinanden, ikke? Lover du, Det lover jeg.